Hvor er den der? Jo, din er vild. Din er vild. Du trækker bare væk fra her. Og vi er lige blevet enige om, at der var 1,2 kilo forskel, ikke? Du trækker bare væk fra mig. Min drej er rigtig fint, men du har et sindssygt træk i den karakter.